Den historie, jeg nu vil fortælle, er om en dag, der har ændret mit liv. Og hvem er jeg? Jeg hedder Bjarke. Og ham her, det er min bedste ven Søren. Og så er der Flemming. Han er den nyeste her på holdet. Hvad mener du egentlig med, at det er mærkeligt, at Flemming han er blevet skraldemand? Jeg mener bare, at han ikke lidt for gammel til sådan et arbejde. Vi kan endnu ikke med sikkerhed sige meget om gerningsmanden, men en stor mængde bevismateriale viser sig at dukke op i privatejede affaldscontainere. Det er bare fordi, at jeg er bange for at miste dig. Du vil jo gerne være en god renovationsmedarbejder, ikke? Jo. Ja. Selvfølgelig, Søren. Det vil jeg gerne. Nej, Bjarke. Jeg har prøvet at sige det, Søren. Flemming, han har nok dræbt nogen, og han er nok ved at gøre det igen. Han er farlig, og jeg er nok den eneste, der kan stoppe ham lige nu. Og det er kraftedeme vigtigere end dit lorteskrald. Fuck det! Du skulle til at tage noget mere ansvar, når du er i en alder af den alder, du har, mand. Der gider man da i hvert fald ikke at være sammen med alligevel, når du er sådan der. Nej, I skal for helvede først være her til 30!